All it glitters is gold, and she's buying the stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed, with a word she can get what she came for. Vi var ene to, månen hang og lå. Jeg var ude af mig selv. Men i sammen nu, som hun sagde, åh du, viskede det i min sjæl. Dit hjerte er i fare, an prinsen. Det er det jo hver gang, det bliver mig. Når fuglene så parer an prinsen, så er der også bud efter dig. I dit unge hjerte svulmer kraften. Der er erotik i luften, hvor du så går hen. Andresen, det er listan i aften. Med andre ord, nu er du på igen.